der, så er det nu, du skal gå efter lyden og forberede dig på en musikalsk oplevelse, du aldrig troede var muligt. Hele Danmarks kultprogram her i Skåne tilbage igen i dine højtalere, så tag danseskoene på og gå helt amok, for nu begynder det. Du skal aldrig gå, for du skal bare være min, sagde The Hitman her på Make Your Mind. Velkommen til Danmarks kultprogram her i Skåne. Mit navn er Jørgen Bertelsen. Det her det er programmet, hvor jeg besøger sangere og skuespillere eller andre kendte sig eller opkommende artister. Og i dag der er jeg besøger af sangeren og rapperen Vito, så velkommen til dig. Jo tak, her. Jo tak. Og det er jo dejligt, at du lige kom på besøg igen. Du har faktisk været gæst i Jørgens Corner før, så nu må vi jo se, hvad der er sket siden sidst jo. Ja, jeg skal lige høre, hvor meget musik har du egentlig udgivet? Jamen altså, jeg har udgivet lidt ånden over for fjernet noget igen og så videre. Men altså indtil videre, der ligger Vito-stilen derude, eller så har jeg noget musik ind på Karrierekanonen, hvis man skulle have lyst til at høre det. Okay, ja. Men det er jo også ret fedt, ikke? Jo, bestemt. Alt min musik er fedt, det synes jeg jo. Jeg har altså ikke lavet det, kan man sige. Så jo. Men Karrierekanonen, det er da ikke så dårligt. Nej, det kan også noget. Ja, det må man da sige. Ja. Hvad så med radio og tv-besøg? Er det noget, du gør noget ud af, eller er det bare her i Jørgens Corner, du satte sig fuldt ud? Jamen altså Jørgens, nu må jeg lige indrømme, at det har jo altid handlet om dig, min skat. Jamen tak. Ja, så er du nået toppen her, kan man sige. Ja, det er det, jeg tænker. Man kan lige så godt starte højt op i ligaen. Ikke? Der er ingen grund til at satse nedad. Fedt. Ja. Nå, jamen har du så alligevel tænkt dig, at du måske skal rundt og besøge nogle andre radiostationer undervejs? Altså, der er mange lokale radioer derude, der meget gerne vil have besøg af sådan nogle upcomings som dig og så videre. Som, ja, der er det i hvert fald lidt nemmere at komme ind end de store radiostationer, ved jeg. Ja. Ja, altså jeg udelukker ikke noget overhovedet ikke. Det er altid spændende at snakke med mennesker. Det synes jeg helt bestemt, så det er fedt at få udvidet sin horisont. Jamen det er jo det. Kan du forestille dig liv uden musik? Kan du forestille dig et liv uden salt? Jeg kan i hvert fald ikke forestille mig et liv uden kvinder. Nej, der kan du bare se. Nej, der er nogle ting, man er nødt til at have, og det er lidt, musik er lidt også kvinder. Det kan også såre dig, og det kan også være noget svært noget at dreje, og det kan være virkelig teknisk udfordrende, og det kan også være noget, du simpelthen er nødt til at give slip i, fordi du går i skriveblokade, og der kan være en masse forskellige irritable momenter i det, men nej, jeg vil fandme ikke være det foruden, det vælger jeg ikke. Det er en kæmpe afløb for mig. Ja, ja. Så, også det der med, at man kan gå med noget frustration, og så for ligesom at få det bearbejdet, så gør man det igennem en sang, for eksempel. Det er der jo rigtig mange musikere, der gør. Ja, jamen bestemt. Det er jo bestemt. Nærmest sådan en terapi for den. Jamen det er det. Og især inden for rapmusik, som vi har jo laver, ikke også, hvor man kan sige, jamen, når ikke bare du skal skrive om en generel følelse, men du rent faktisk skal gå lidt poetisk til værks, så kommer man også de her følelser i dybden og får dem også på en eller anden måde tvunget igennem bearbejdningssystemet, på en måde, hvor man også selv kommer til at reflektere over det. Så på den måde vil jeg sige, at musikken har hjulpet mig i rigtig, rigtig mange tilfælde i mit liv. Ja. Så det er jeg super glad for. Ja, det kan jeg godt forstå. Så den her single Babe, den er jo ikke engang udkommet endnu. Nej. Og nu spiller vi selvfølgelig i Jørgens Corner. Ja, men jo de første, der får den jo. Ja, ikke, jeg, fordi jo du var så flink sidste gang. Så det er jo premiere, kan man roligt sige, ikke? Ja, bestemt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Kan du prøve at fortælle lidt om den her sang? Jamen altså, den handler måske lidt om et tidligere forhold, hvor jeg måske ikke har følt helt, jeg har gjort, hvad jeg kunne have gjort, eller hvor man tænker, om man kunne have gjort noget anderledes, om der var nogle steder og nogle parametre, man kunne have skruet på. Og ja, altså jeg tror bare, det er den der generelle følelse af lidt frustreret kærlighed på en eller anden måde. Ja, selvfølgelig. Ja. Okay. Jamen altså, nu skal vi simpelthen lytte til nummeret jo. Ja. Tror du noget, det havde ændret sig, hvis jeg ikke havde været den samme dengang? Hvis første gang vi mødtes, var en morgen i myldretrafikken. Her er det vi to med nummeret Babe. Tiden fortærer alting, som vandet væsker dit navn væk i sandet. Nu kører jeg alene i måneskinnet, men i paradis håber jeg, at det bliver os to for evigt, sagde vi to her på nummeret Babe. Jeg prøver at tørre alle tårerne væk, og jeg ved ikke, hvorfor jeg græder. Mit hjerte er knust, og jeg er så ked af det. Her er det Koster Me med Dark Space. Mit hjerte er knust, og jeg er så ked af det, og jeg har ikke lyst til at få den følelse, som da det var værst, sagde Koster Me her på Dark Space.
Jeg venter på dig, for det eneste jeg kan gøre er at fri til dig. Jeg har brug for, at du kommer nærmere, for jeg vil så gerne gøre dig lykkelig. Her er Arrogant Music med nummeret Only You. Jeg vil fri til dig, så jeg har brug for, at du kommer nærmere, for jeg vil så gerne gøre dig lykkelig, så Arrogant Music her på Only You. Og du har selvfølgelig tunet dine lyttelapper ind på Jens Gårdner her på Radio SN der, og jeg har jo sangeren og rapperen Vito i studiet, og nu skal jeg lige høre om, er der ikke nogen gange, du går i tom for idéer, når du skriver tekster og sådan noget, eller sker det aldrig? Ja, altså jo, jeg har da haft perioder på 3 måneder og halvår, hvor der ikke rigtig er kommet noget til mig, hvor man har været nogle andre steder og har fokus andre steder, men ja. Man synes altid man kommer videre, eller så griber man lige pludselig et gammelt projekt, der er et par år gammelt, og tænker, det lyder sgu meget fedt, og så har man lige pludselig noget til det. Ja. Så okay. Jo, det hænder indimellem. Det hænder indimellem. Ja, det gør det. Ja, ja, ja. Hvad så med familie og venner omkring dit musik? Hvad siger de til det? Kan de lide det? Er det sådan, at de godt kan lide at høre på det? Jamen, eller? Altså, jeg synes, det er noget værre lort. Jeg synes, det er overraskende. Altså, de er jo mine største fans. Så, okay. så det er jo mega fedt. Ja, det er mega fedt. Men det viser også bare, at man omgiver sig med de rigtige mennesker, kan man sige. Ikke? Ja, selvfølgelig. Så, altså, nogle gange, de siger et eller andet, hvorfor lyder det ikke? Hvorfor gør du ikke sådan og sådan og sådan? Giver de dig noget feedback? Eller synes de bare, det uanset hvad du laver, så er det fedt? Nej, altså jeg får noget feedback frem og tilbage, konstruktiv kritik og så videre, så det er jo super rart. Altså det viser også en form for engagement, og det skal man sgu også tage til sig. Så. Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig, hvis der er noget, der er hold i, så jo, bestemt. Det er noget, du bruger. Bestemt, jo. Du skal jo ikke ændre det, hvis bare fordi nogle andre synes. Nej. Det gør jeg bestemt heller ikke. Jeg er ikke medløber på den måde. Nej, det er det. Det er der også mange mennesker, der er jo. Hvad for nogle medier bruger du egentlig, når du skal have din musik ud? Altså, er du på Facebook, Instagram, TikTok, BeReal, eller hvad er du på? Jamen altså, jeg har min Facebook-profil. Younes Steven Ali hedder den. Det er mit fødenavn. Ja. Younes, det staves ligesom U, og så NES, og så Steven Ali bagefter. Og det er sådan set det. Så har jeg lidt liggende inde på Karrierekanonen, men jeg er generelt ikke en kæmpe fan af de sociale medier. Jeg er lidt mere old school, tror jeg. Nu kommer du så i hvert fald ud på de sociale medier nu, kan man så sige, når du har med Jens Gårdner jo. Jo, men jeg tænker også, at hvis der skal tages hul på byen, så skal det fandme også være det rigtige sted. Ja, altså, der tænker jeg, at så må det fandme være her. Ja, fordi der kan jeg også lige sige, at jeg filmer altid interviewsen her i Jens Gårdner, og lægger det ud på både YouTube og Facebook, så man kan jo bare søge på Jens Gårdner og så Radio SNR. Så vil man i hvert fald kunne se de her interviews, også med dig for eksempel, ikke? Jamen, fedt. Super, super godt. Jamen altså, er du så... du ved godt, TikTok, det er jo virkelig noget, der rykker i øjeblikket, ikke? Ja, jo. Jeg har set en masse... både sobert og knap så sobert materiale derfra. Ja. Jeg vil sige, der er måske mest fan af det knap så sobert. Men nej, okay. jeg synes det er super fedt. Altså hvad end der gør, at folk kommer tættere på hinanden, fyrer den af. Lækkert. Og det nye medie, BeReal, har du hørt om det? Hvorfor skal jeg lyde så gammel? Jeg synes, du presser mig ud i. Jeg lyder utrolig gammel her. Jamen, du må jo lytte til de unge her på 52, ikke? Jamen, det er fandme også utroligt, det skal komme fra dig. Jeg føler mig næsten allerede impotent. Nej, det har jeg faktisk okay, ikke. Det må jeg være ærlig. Det er et helt nye medie. Det er jo sådan, at på et tidspunkt hver dag, så giver din telefon lige en markering på, at nu kan du tage et billede. Og så kan du tage et billede af den situation, du lige står i, og du kan ikke hente det fra din mappe eller et eller andet af nogle gamle billeder. Nej, det er her nu, du tager billedet, og så tager den både et billede af det, du ser, og også i dit ansigt. Okay, så det er begge kameraer, der er i gang med på telefonen også? Ja, det er begge kameraer på skift, der er i gang der, og så deler du selvfølgelig med dem, som du har inde på din BeReal, og det er kun med dem, du deler. Ja. Så det er jo det helt nye medie, så hvis at folk derude, de har lyst til at følge mig, for eksempel på BeReal, så kan man bare søge på Jørgen Bertelsen ude i et, så kan man i hvert fald følge med i min hverdag. Det synes jeg, folk skulle gøre. Ja, det synes jeg også. Så synes jeg også, du skulle på BeReal. Ja. Jamen, det kan være, at du lige kan hjælpe mig med at sætte det op der. Ja, kender jeg i hvert fald rapperen Pat P. Han er jo også på, så han kan i hvert fald sagtens vise dig det. Jamen, ved du hvad, det er jo fantastisk. Han har jeg faktisk med som wingman i dag. Ja, det har du. Ja. Jeg har jo drengene ude i bilen, som man siger. Og Michael Maniac også er med, så det er jo helt vildt jo. Ja, det er fantastisk. Nu er der også noget der andet, der er vildt, du skal til at fortælle mig, fordi det er jo det der med det pinlige øjeblik i dit liv. Det skal vi jo til at røbe nu. Og hvad har du egentlig... af gode guf, du kan finde frem af skuffen.
Det er jo, det er jo en frygtelig del af at være på besøg ved dig. Ja, det, ja, det siger alle de andre også, ja, som jeg har hørt om, der kom. Det er simpelthen, du graver sådan. Ja, men det er fordi, at det er jo nødt til at give lytteren noget, de ikke får andre steder. Ja. Jamen altså, jamen, så skal vi nok handle om en, der har fået lidt for meget af mig på et tidspunkt, hvor det skulle hun måske ikke have haft. Okay. Ja, jamen altså så, ja, jeg kom en gang til at være min kæreste utro. Undskyld Karina, du er et lækkert, lækkert menneske. Det har faktisk intet med dig at gøre, jeg tror bare, at jeg var lidt vild. Ja. Og så, ja, så du ved, så arbejder på et værksted på det tidspunkt, og så har jeg været lidt vild der hele natten der og møder ind. Og så kommer hende der, tøsen der, på besøg, og vi har lidt godt gang i den på kontoret, og så kommer Karina ind. Ej. Det dejlige menneske, og det er så synd for hende, og kæft for at have været en lort. Ja, det må ikke have været sjovt for hendes øjne at lige opleve det. Nej, det tænker jeg heller ikke. Men det var i hvert fald et rigtig pinligt øjeblik. Det skammer jeg mig over, til den dag, jeg går i barmen. Det var et pinligt øjeblik. Hvad delte jeg? Altså, var det bare... Jamen, der var ikke så meget at gøre. Altså, jeg kan love dig for, at min daværende svigermor, de hader mig til i dag. Ikke? Så det er ikke noget at sige til. Det var et forfærdeligt øjeblik. Ja, det er forfærdeligt. Men nu har du trods alt fået givet hende en undskyldning i radioen, og så er hans kroner oven i købet. Så nu burde det jo... nogenlunde kunne lægge en lille plaster på sovet. Jamen, jeg håber, vi kan glatte en lille smule ud. Det hjælper altid at spare eller pusle lidt, når der er nogle revner i tapetet. Ja. Nu er det i hvert fald kommet frem. Og jeg kan også godt se, at du har skidt med det, så undskyldningen, den føler du med i hvert fald. Ja, det gør jeg bestemt. Ja. Det er sgu ikke okay. Nej, men nu har du i hvert fald fået, kan man roligt sige, det pinlige øjeblik ud herfra studiet af og til befolkningen derude. Jamen, det har jeg da. Ja. Det startede for sjov, men vi var forelskede hinanden. Vi elskede dagen lang, når vi var sammen, og vi fløj på en lyserød sky. Pludselig en dag ringede du til mig og sagde, at du ikke kunne overskue det mere, men at det godt stadig kunne være venner. Det blev hele tiden sværere at få fat på dig, når jeg ringede og skrev til dig. Jeg var knust og forstod ikke, hvorfor, når jeg nu elskede dig så højt. Men pludselig en dag fandt jeg ud af, at du havde løjet for mig, for det eneste hele gik ud på, var, at du havde fundet en anden mand. Her er det Dimitri Glaskov med nummeret I Love You. Jeg gav dig mit hjerte for alvor, og vi elskede dagen lang, når vi var sammen og fløj på en lyserød sky. Men i dag har jeg fundet ud af, at jeg elsker dig langt højere, end du elsker mig, for du ændrede din personlighed, siden jeg ikke kendte, og skiftede mig ud med en anden mand, sagde Dimitri Glaskov her på nummeret I Love You. Musik er fantastisk, når den får lov at fylde din krop op med kærlighed. Du har nøgen til at åbne mig op, så lad mig være din elsker nu og i fremtiden. Her er det U-Mode, Turn On med nummeret Let Me Be Your Lover. Du lytter til Danmarks guldprogram i Ejens Corner, so stay tuned everybody. Du har nøglen til at åbne mig op, så lad mig være din elsker nu og i fremtiden, sagde U-Mode, Turn On her på nummeret Let Me Be Your Lover. Sidder der og undrer dig over, at du ikke skal ud i aften, når du nu er ung og skal have det sjovt. Her er det Malene. Er du gerne med nummeret Hold On, baby? Når man er ung, skal man opleve så meget som muligt. Men alligevel sidder du der og undrer dig over, at du ikke skal ud i aften. Så er Malene. Er du gerne her på nummeret Hold On, baby? Og du lytter til Danmarks guldprogram i Ejens Corner her på Radio SNR. Mit navn er Ejen Bertelsen, og jeg har jo sangeren og rapperen Vito i studiet. Og nu er du derhenne, hvor du skal til at vælge mellem to ting, så er du frisk på det? Ja, og det er også rigtig godt taktisk lige at lægge den pinlige enden, så folk kan komme igen, for jeg er fandme glemt af. Jamen, det er, det gider man godt. Det er yndlingsdelen. Okay, super godt. Kom med dem. Palmer eller japanske kirsebærtræer? Japanske kirsebærtræer. Ja, de er så flotte. Ja, de er så kønne, når de springer ud. Men de var kun sådan mellem 3 uger eller sådan noget, så er det over. Ja, men sådan er det også med god sex. Ja. Det var ikke, 3 uger. Men der er noget, der bare blomstrer utrolig smukt indimellem. Ja. Og det er det, der giver liv krydderi. Det må jeg også sige. Jeg har også oplevet den der univers, der for ikke så lang tid siden. Det var helt magisk. Ja, det er fedt. Så det bliver svært at opnå det igen, tror jeg. Ja, nej, det kommer. Det kommer. Ja, det altså, det er sket mange gange i mit liv, så det tænker jeg også. Det skal nok gå. Ja, chokolade eller chips? Jamen, så tager jeg chokolade. Ja? Ja. Ja, men altså, det er også godt med chokolade. Er der noget yndlig chokolade, du har? Jamen, altså, hvis jeg skulle vælge noget, så er vi nok ude i noget. Jamen, Rittersport, der er jo lidt til lidt at være. Mm. Så det gider man godt. Ja,
Ja, altså... belgisk chokolade. Ja, belgisk. Det ja, hvis det skal være, jamen det gider jeg godt. Hold F, jeg kan godt den dag. Ja. Ja, ej, det er altså lækkert. Det er det. Ja, men det er fornærmest, en riddersport til at virke som at gå på bordel for at få en krammer. Det er, jamen, belgisk chokolade er creme eller creme, esset i saftig, ude i uartig, og det er bare, det gider man godt. Ja, hvis I kan prøve det, prøv det derude. Prøv det. Men kan også købe i Aldi, der er også sådan en æske. De laver sådan nogle østers og alt muligt, men det er belgisk chokolade, og det er faktisk ikke så dyrt. Nej. Og der er faktisk meget i, jeg kan ikke huske, det er 250 gram eller 300 eller et eller andet, fuldstændig vildt, og så koster det kun 30 kroner, det gjorde det i hvert fald på et tidspunkt, da jeg kom sidst, og det smager jo altså sindssygt. Ja, man bliver så glad indeni. Ja, det gør man. Der er noget lykkefølelse, altså på den måde, hvor man siger også, du ved, jamen, altså hvis du kan råd til diamanter og vil imponere en kvinde, så er chokolade. Ja. Altså, jeg hopper lidt med på den vogn, og det er ikke, det er ikke fordi jeg har for mange feminine træk, men lige det der, det forstår jeg godt. Ja, det er også bare fantastisk. Ja, det er kærlighed. Blondine eller brunette? Kan jeg ikke få begge, eller hvad? Nej, du skal vælge i dag. Jamen altså. Ja. Den er sæbe svær. Ja. Kan man få en brunette med blå øjne? Det kan du jo nok sagtens. Jamen, så vil jeg gerne have hende, tak. Okay. Hvis du hiver en frem nu, ikke også? Så bliver jeg virkelig chokeret. Jeg vil hive en frem af i studiet. Nej, det kunne godt være. Man ved sgu aldrig med dig. Du er lidt en... Ja. Det kan godt være. Ja. Nå, 6-2 gange eller 7 gange i ugen? Jamen, så skal det 7 gange om ugen. Ja, det er rigtigt. Nej, det tænker jeg. Det skulle også være så sundt, jo. Jamen, det siger de. Og det kan jeg så lige tilstå, at for kvinderne, der er det jo sindssygt sundt at sluge sæden, jo. Ja, det har jeg godt hørt en masse om. Altså, jeg ved ikke, om det er nogle studier, jeg lavede, men jeg er sådan set også ligeglad, bare det bliver udbredt nok. Altså, det kan ikke males nok på tapetet. Nej. Altså, fyr den af også, det gør sgu jeres mænd så glade, så det koster ikke noget. Det er jo også noget med det forebygge sygdomme eller noget. Ja. Så det er bare med at suge løs det ud. Ja, men det vil jeg sige. Det må være månedens råd, tænker jeg. Det må man da sige. Nå, æbler eller pærer? Så tager jeg æbler. Ja. Ja. Du kan godt lide at være. Ja, det synes jeg er fint. Godt. Norge eller Sverige? Pest eller kolera? Altså. Nej, jamen, så tror jeg, jeg tager Norge, men så er det også ud fra et politisk synspunkt. Okay, det er lidt mere neutralt i alting. Ja. Bad hver dag eller vandedag? Hver dag. Okay. Ja. Du er en mand, der sveder meget. Jamen, det er jeg, men det er også fandme varmt herinde i dag. Ja, men... det er det så her. Ja, nej, også jeg træner en del, så det handler om ligesom at... Så bliver jeg sgu nødt til det, ikke? Okay. Man kan jo gå der og lugte. Også hvis man gerne vil have, at de skal sluge, som jeg har. Så man er sgu også nødt til. Altså, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Okay, sidde i solen eller skyggen? Jamen, der er nok et skygge menneske også, fordi jeg har sgu lige lidt røde pigmenter. Ja, det er ikke helt godt til mig, det solen. Tandlæge en eller to gange om året? Jamen aldrig helst. Aldrig? Men, okay. Jo, ej, man må nok hellere komme der. Altså jeg kommer der jo selv hver halve år, så man skal jo ikke som voksen. Anbefaler min tandlæge i hvert fald. Mm. Men jeg har... altså 10-4 har aldrig haft et hul, eller noget som helst i mine tænder. Men hvad så med tandsten og sådan noget? Det skal der jo, de bliver så renset der hver halve år. Okay. Men ellers aldrig. Så det er også derfor, jeg siger, at jeg er lidt tandlægeskræk, så det er derfor, jeg siger aldrig til at starte med, ikke? Jeg tænker. Griber eller Sunset? Jamen altså, så tager jeg Sunset. Okay. Marsvin eller hamster? Hamster. Ja. Sjov eller... gyserfilm. Altså sjov film eller gyserfilm? Jamen det skal være sjov. Altså jeg vil også gerne kunne sove, når det bliver aften. Ikke? Ja, det er det. Ja, det er lidt svært, når man ser til en gyserfilm. altså det vil jeg sige, jeg er sgu ret hård, men lige det der, det er... Ej tak. Jul eller nytår? Jamen, så tager jeg sgu et godt nytår. Ja. Spise ude eller hjemme? Jeg spiser ikke magasiner, dem læser jeg normalvis. Okay, ja. så du vælger altså. Men jeg synes du sagde ud af hjemme, det spiser nej, det kan det blad. Spise ude eller spise hjemme. Nej, så fik du mig alligevel. Jeg troede lige at det der. Så spiser jeg gerne ude. Okay. Ja, det er også dejligt. Ja, det synes jeg er hyggeligt. Sød eller sexet? Ja. Jeg synes, man er lidt sød, hvis man er sexet. Ja. Det går jeg med. Ja, det går jeg sgu med. Man bliver nødt til at vælge et eller andet. Ja. Så hvad er det? Jamen, det er sexet. Det er sexet, okay. Ja, så er man også lidt sød, synes jeg. Ja,
25 eller 40 grader? 25. Ja, så er det blevet for meget, ikke? Ja, det synes jeg. Så det sidste, det er jo sådan lidt med flødeboller eller kage. Altså kage er så bredt, og flødeboller er en flødeboller, så jeg tager kage. Det er jeg nødt til. Hvad for nogle kager kan du bedst lide? Jamen, hvad for nogle kager kan jeg ikke lide? Flødekager og you name it. Altså alt fra citronmåne til konditorens allermest højbelagte, han har sagt. Elsker kage. Ja, okay. Jamen altså, nu fik vi da fundet ud af, hvad du er for et menneske ud fra, hvad du har svaret på de her spørgsmål. Ja. Vi bliver begge to ældre, og vi er ikke dem, vi har været. Du og jeg går videre, men du snakker ikke til mig mere. Det kan undre at se, at du er sammen med andre nu, men du kan altid ringe til mig, hvis du har brug for mig. Du har mit nummer. Her er det Sharpov med nummeret Go On. Du har tunet ind med dine ørebøffer på Danmarks Guldprogram i Ejens Corner. Mit navn er Ejen Berlsen, so everybody stay tuned and check this out. Vi er vokset fra hinanden. Du og jeg går videre, men du snakker ikke til mig mere. Det kan undre at se, at du er sammen med andre nu, men du kan altid ringe til mig, for du har mit nummer, så er Sharpov her på nummeret Go On. Der er ingen grund til at være ked af det og være nedtrykt. Så længe vi begge to er, skal det nok gå det hele. Her er det Kostami, Pete Bellis som Tommy med nummeret Rock My World. Du lytter til Danmarks Kultprogram i Ejens Corner. Mit navn er Ejen Berlsen. So stay tuned everybody and check this out. Så længe vi begge to er her, skal det nok gå det hele. Så der er ingen grund til at være ked af det og være nedtrykt, sagde Kostami, Pete Bellis og Tommy her på nummeret Rock My World. Du skal bare ringe, så kommer jeg og får dig i festhumør. Så tag danseskoene på og dans til de seje rytmer hele natten lang. Så er du klar, for nu giver vi den max gas. Her er det DJ Val med nummeret Call I Come. Du ved, at du altid kan ringe til mig, så kommer jeg og giver den max gas til de seje toner. Så er du klar til at bruge dine dansesko, sagde DJ Val her på Call I Come. Og du har tunet ind på Jens Corner her på Radio SNR. Jeg har jo sangeren og rapperen Vito i studiet. Og her til sidst, fremtiden, hvordan ser den ud? Jamen fremtiden, jeg tænker, den ser lys ud. Ja, vi har sgu aldrig levet bedre tider musikalsk, altså, så det skal sgu nok blive godt, tænker jeg. Ja. Fedt. Jamen, vi glæder os til at høre noget mere musik fra dig i hvert fald. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du medvirker her i Ejens Corner. Det har været en fornøjelse, som altid kan roligt sige. Så super. Ja, men det er fantastisk at komme mig. Du er et lækkert menneske, tak. Overvejet menneske, super dygtig. Så det er dejligt. Jamen tak, så fik jeg også lige lidt ros her til det sidste, kan man sige. Tak for det. Jamen så begynder de sidste magiske multiseje minutter at løbe ud af døren her i Ejens Corner for denne gang. Men som altid kan du godt begynde at kridte danseskoene op og tune ørebøffen ind allerede næste uge samme tid og sted. For så er kultpersonen i undertegnet Ejen Berlsen igen klar til at give dig en musikalske los i røven, du aldrig troede var muligt. And remember girls and boys, I love you all. Bye bye.